Velkommen til Bruxelles og en uge, hvor de politiske grupper her i Europaparlamentet mødtes for første gang efter ferien. Og hvor man derfor også for første gang kunne diskutere, hvad reaktionen på Brexit bør være. Men først et hurtigt kig tilbage på ugens start, som jeg brugte på Christiansborg sammen med mine tidligere politiske legekammerater i Nordisk Råd. Jeg nåede jo lige, mens jeg sad i Nordisk Råds præsidium, at foreslå en langt stærkere forbindelse til Bruxelles. Norden skal styrkes i EU. Men det kræver, at kollegerne i Nordisk Råd vågner op. Der sker nogle ting i verden nu, som gør, at man både som nordiske lande, som nordiske politikere, som nordiske parlamentarikere, og måske også som Nordisk Råd, hvad ved jeg, kunne få en ny rolle at spille. Tilbage i Bruxelles har jeg haft fornøjelsen af endnu en styrkelse af mit team. Frederikke er vores nye praktikant, og et bevis på, at der heldigvis er mange vidende og stærkt engagerede unge, som gerne vil lære Bruxelles at kende. Det engagement er der i hvert fald brug for. I en tid, hvor hængemuleriet præger Bruxelles alt for meget. Stemningen er trykket, også her i den liberale gruppe, hvor mange er frustreret over Brexit. Men også over det, der ligner britisk trækken tiden ud. Jeg støttede vores britiske liberale venner, der appellerede til tålmodighed, så vi får det bedste ud af en svær situation. Lige nu slår jeg derfor voldsomt på tromme for mit nye Vi vil Europa-initiativ, som alle besøgsgrupper derfor må lægge øre til. I denne uge både TV2-journalister, fagforbund og industriorganisationer. Det hele handler om at skabe en folkebevægelse. Ikke for de frelste, men for de fleste. Vi skal ikke ud og propagandere for EU, som jo blot er rammen for den politiske kamp. Nej, vi skal give danskerne mulighed for frit at engagere sig i spørgsmålet, hvad vil det sige at være europæer? Det får vi måske et bud på i næste uge, hvor Europaparlamentet åbner sæsonen med kommissionsformand Junckers store State of the Union-tale. Det glæder jeg mig til. Vi ses i Strasbourg.